Mange fedtstoffer er triglycerider. Det betyder, at hvert fedtstofmolekyle har en grundstruktur, der stammer fra alkoholen glycerol, hvortil der er bundet 3 molekyler fedtsyre. Hver af disse enheder er opbygget af en CO-gruppe og en lang kæde af carbonatomer, hvortil der er bundet hydrogenatomer. Det enkelte fedtstofmolekyle domineres af de upolære CH2-grupper, hvilket gør fedtstoffer til upolære stoffer. Da de lange kæder af CH2-grupper ikke kan danne hydrogenbindinger med vand, kaldes de hydrofobe. Da vandmolekyler er polære og samtidig små, kan hydrogenatomet i et vandmolekyle tiltrække elektroner fra et O-atom og et nabomolekyle. Derved kommer hydrogenatomet til at danne bindinger mellem vandmolekylerne. Disse bindinger kaldes hydrogenbindinger. Da vandmolekylet er et polært molekyle, kaldes vand et polært opløsningsmiddel. Oxygensiden af vandmolekylet er negativt, og et punkt midt mellem H-atomerne er center for en svag positiv ladning. Da centeret for positiv og negativ ladning i molekylet ikke er sammenfattende, er molekylet polært. En emulgator er stoffer, der letter dannelsen af emulsioner og stabiliserer dem. Den består af vandelsende, altså hydrofile, og fedtelsende, altså lipofile. Et emulgatormolekyle skal altså forene egenskaber fra et polært og et upolært molekyle. Det hydrofile hoved bindes til vand med hydrogenbindinger, mens den hydrofobe hale danner svage bindinger til upolære molekyler, i dette tilfælde olien. Cremen, der er blevet dannet, er en vand i olieemulsion. Oliefasen plus vandfasen er creme med mange små H2O-molekyler omringet af emulgatoren. I den fremstillede creme er det lanolinen, der virker som emulgator. Ved en emulsion er den ene væske jævnt fordelt som små dråber i den anden uden at være opløst. En emulsion er kun stabil, hvis de små dråber forhindres i at slå sig sammen og danne et sammenhængende væskelag. For at opnå denne effekt må emulsionen indeholde en emulgator. I dette forsøg vil vi fremstille en creme ved at blande en oliefase med en vandfase. Først starter vi med oliefasen. Vi starter ud med at veje ca. 20 gram lanolin i et 100 ml bægerglas. Derefter måler vi 20 ml tidselolie op i et 25 ml måleglas. Tidselolien hældes op i bægerglasset. Så opvarmes det ved svag varme, indtil lanolinen er smeltet. Nu skal vi til vandfasen. Nu tager vi 25 ml demineraliseret vand op i et 50 ml bægerglas. Så tilsættes et spatelspids natriumbenzoat, som opvarmes til ca. 80 grader Celsius. Ved benyttelse af natriumbenzoat er det vigtigt at have sikkerhedsbriller på, da det kan fremkalde alvorlig øjenirritation. Når den er på 80 grader, så tages vandfasen af og hældes derefter en tynd stråle ned i oliefasen under kraftig omrøring. Omrøringen fortsættes indtil blandingen er tyk og cremet. Når den er blevet tyk og cremet, kan man efter eget valg vælge at tilsætte 1 dråbe parfume til cremen, når den er afkølet. Vi har valgt at bruge jasmin som duft til vores creme. Der er dog en risiko.
Man skal ikke tage for meget i, da den kan være allergifremkaldende. Nu er cremen færdig, og man kan vælge at putte den i en beholder, så man kan medbringe sin nye creme.